Vi befinder os lige nu på Aarhus Kunstsal, som ligger i hjertet af Aarhus, tæt på Aros Kunsthal. Kunsthallen er populær for at have gratis entré og nogle rigtig fine udstillinger som denne her, vi ser nu. Denne her udstilling er anonym, hvilket giver kunstnerne rigtig god mulighed for at udtrykke sig, uden at skabe noget kritik og uden nogen bekymringer. Du kan eksempelvis finde værker som den her flotte arbejdsstation, den her halvødelagte seng og hvad end det her der. Vi har valgt at kigge nærmere på dette flotte værk. Take it away, Anders. Her ser vi et værk lavet af kunstneren Sara Amalie, som bor i en by i Italien, hvor de udvinder marmor. Og det her marmor bliver udvindet af to forskellige miner, og de her mineejere her, de er mega rige på grund af det her marmor. Men der skal også en masse til at udvinde det her marmor, så derfor er der en stor arbejderklasse. Og alle i arbejderklassen her, de vil rigtig, rigtig gerne op og ud af den her arbejderklasse, ud og få noget mere ud af livet jo. Og det betyder, at de køber, jeg ved ikke hvor mange lottokuponer, og det flyder med, skrabelodder rundt nede i den by, fordi de gerne vil op og have et bedre liv. Og det er jo så det, der har inspireret Sara Amalie til at lave det her kunststykke.